guys, og velkommen til den her video. I dag der bliver din kreative en af slagsen. Hvis I undrer jer over alt det her rod, der står i baggrunden, så er det simpelthen fordi, jeg befinder mig i vores skur lige nu. Så vi mangler en rumdeler eller noget, en eller anden form for opbevaringsmøbel hernede, fordi som I kan se, så ligner alt bare en stor rødbunke lige nu. Men det må lige blive en anden gang, det bliver ordnet. Fordi i dag, der vil jeg i gang med at lave nogle billeder. Jeg har været i Jysk, og jeg har købt to af de her fotorammer. De måler 30x40 med hvide rammer. Og så skal jeg bruge noget maling. Den ene her, det er sådan en lidt guldagtig en, og den anden er bare en brun en. Og så skal jeg bruge en masse små brune træskiver af forskellige former, som I kan se her. Dem her, det er noget brænde, jeg har haft til at lægge tørre i et stykke tid, og så er jeg bare sat det ud i stykker på, hvad er de? I stedet mellem en halv og en hel centimeter sådan i tykkelsen, og så er de sådan forskellige størrelser, fordi træet er jo forskellige størrelser. Sidst, men ikke mindst, skal jeg bruge min elskede limpistol. Nu vil jeg så småt til i gang. De billeder, jeg laver, de kommer til at have et naturlook, og det kommer også til at have sådan en funktion af, at træ, det tager noget lyd. I og med, at vi er ret minimalistiske af alt efter, hvad vi har i vores hjem, så runger det en del. Og de her billeder, de kan være med til at tage noget af den lyd, der kommer. Så, men kig med, og så se, hvordan jeg laver de her billeder. Det slår mig lige, inden vi går i gang. Måske jeg lige skal forklare jer, hvad jeg har i tankerne, så I ved, hvad der skal foregå. Jeg vil pakke dem her ud, pille glasset ud. Og så det her pap der på bagsiden, det vil jeg male sådan med de malingfarver, jeg har vist jer, sådan at træet ikke kommer til at se så anderledes ud i forhold til bagsiden, der kommer her. Når jeg så har gjort det, så vil jeg putte træstykkerne på med min limpistol og sætte dem fast, og så skal de bare være i rammen her. Lidt tid siden sidst, og de her er nu tørre, så jeg vil putte dem tilbage i rammen, og så vil jeg lige så stille begynde at lægge de der træbrikker på, inden jeg limer dem fast, så jeg kan se, hvor de skal være. Just dream.
side. Don't leave me here high and dry. Som jeg kunne se på den sidste del, så rykker jeg ind. Det er altså vinter, og det er hammerkoldt udenfor. Men husk at give den her video et like, hvis du kunne lide den. Og skriv nogle kommentarer nedenunder, hvis du har nogle spørgsmål, så vender jeg tilbage til dig. Hvis du rigtig godt kunne tænke dig at se mere fra mig, så endelig subscribe. Det koster ingenting. Eller abonner, som man kalder det på dansk. Men vi ses i min næste video. Hej hej!